Enten er du religiøs, eller så du moderne. Det sagde i hvert fald Georg Brandes. Men hvis han havde levet i dag, kan det godt være, at han havde været nødt til at nuancere det synspunkt. Fordi for mange mennesker går religion og det moderne fint hånd i hånd. Og det bliver også afspejlet i litteraturen. For eksempel hos Jens Christian Grøndahl her. Religion, tro, eksistens og det moderne, det er et af de mange temaer i hans nye roman. Og jeg har derfor inviteret ham på kaffebar for at få en samtale om litteratur og tro. Og så får jeg også besøg af en litteraturforsker, der sætter det hele i perspektiv, forholdet mellem litteratur og religion. Og du er inviteret med, for Ordkraft er i fuld gang. Hjertelig velkommen til. Jens Christian, hvorfor er tro og religion godt stof for en romanforfatter? Det er ikke fordi, jeg vågner op en morgen og siger til mig selv, at nu skal jeg skrive en roman om tro og religion. Slet ikke. Det er først bagefter, eller mens jeg skriver bogen, at det går op for mig, at den måske også handler om det. For mig starter en roman jo altid med personerne. Jeg ser nogle personer for mig. Jeg prøver at lytte mig ind på dem. Prøver at forestille mig, hvad de tænker. Og det er jo det, der betyder meget for mig, det er at skrive bøger om menneskers måde at fortolke deres eget liv på, menneskers måde at prøve at finde mening med det på. Ikke? Og det går igen fra bog til bog, og der har jeg kunnet se mellem bøgerne og efter bøgerne, at mange af dem jo handler om det, man snakker om som spørgsmål om identitet, og så i det her tilfælde om religion. Det er ikke fordi, mine personer er religiøse, men de forholder sig til deres religiøse baggrund, bliver tvunget til det. Måske i høj grad omgivelserne, men det kan vi nok vende tilbage til. Mm-hmm. Fordi din seneste roman, den handler jo om, kort fortalt, ikke? En, som du ved, dansk, jødisk, sekulær land. Det religiøse betyder ikke noget for ham. Men hans datter får så en muslimsk svigersøn, og det sætter så en masse identitetsovervejelser i gang. Hvor kom den historie fra? Jamen, den kom blandt andet fra mig selv, fordi hovedpersonen David, han deler mange af mine egne anskuelser. Jeg er selv tilbøjelig til at mene, at det vigtigste, der er at sige om et menneske, jo ikke er, hvor han eller hun kommer fra, men hvor man tror, man er på vej hen. Altså, hvad man vil med sit liv, og derved også, hvordan man vil bruge sin frihed, den frihed, som vi nyder godt af i vores kultur. Og jeg har altid været meget, meget skeptisk over for enhver forestilling om fælles identitet af kulturel eller religiøs art. Det er David også. Men man kan måske sige, at bogen var en måde at teste mine egne anskuelser på. Jeg havde lyst til at placere en person, der tænker som jeg gør, i en situation, hvor han bliver tvunget til at forholde sig til den baggrund, han har. Og som i det tilfælde er en jødisk baggrund, det vil sige en identitet, som er en minoritetsidentitet, en identitet, som er anderledes end den, som flertallet har i Danmark. Tvinge ham til at forholde sig til den på ny. Ikke fordi jeg vil sende min hovedperson tilbage til rødderne, eller ikke fordi jeg vil have ham til at besinde sig på noget, fordi det tror jeg sådan set ikke, at han kommer til, men han bliver som sagt tvunget til at genfortolke de grunde, han i sin tid som ung mand havde til at beslutte sig for, at det vigtigste, der var at sige om ham, ikke var hans baggrund. Ja, jeg synes, du siger noget meget interessant om det der med at sende nogen tilbage til rødderne og besinde sig på noget, fordi det er jo det, vi får at vide hele tiden. Altså, vi skal kende vores baggrund, vi skal kende vores historie, vi skal kende vores værdier og bekende os til det nationale eller religiøse eller et eller andet i den retning, for at vi kan forstå, hvem vi er i dag. Men det er du skeptisk overfor? Det er jeg skeptisk overfor, fordi jeg tror, at det øjeblik, man begynder at snakke om identitet, er det øjeblik, hvor man opdager, at man har mistet den. Mm. Fordi i gamle dage, da man stadigvæk levede inden for rammerne af et mere sammentømret kulturelt billede, og hvor man så at sige havde identiteten i behold, der snakkede man jo ikke så meget om den. Man havde ikke brug for at snakke om al den identitet. Nej, man var den bare. Man var den bare, ikke? Men i dag, der snakker vi om det, vi har mistet. Og det gør vi, fordi vi måske i løbet af de sidste årtier har opdaget, at den frihed, vi har lært at tage for givet, også er forbundet med en mærkelig følelse af vægtløshed. Fordi en ting er, at personlig frihed er et menneskeligt behov. Men vi har også behov for, at livet har en eller anden grad af nødvendighed over sig. Vi har behov for, at den nødvendighed former livet for os. Hvis alt er op til os selv, hvis vi kan være dem, vi vil, så bliver den mening og den betydning og den identitet, vi vælger, mærkeligt vægtløs. For vi erfarer jo, at hvis vi kan vælge det ene, kan vi også vælge det andet. Det vil sige, hvis det personlige valg er styrende, så
mister det på en eller anden måde sin vægt og betydning. Men nu kommer du alligevel til at lyde sådan lidt tilbage til rødderne-agtigt, for du siger, hvis vi kan være den, vi vil vælge at være, ikke, så bliver det hele sådan lidt retningsløst. Ja. Og Jens Christian Grøndahl, når du siger, at dine overvejelser om David her lidt stammer fra dig selv, så må jeg sige, jeg har jo, i modsætning til dig, noget til fælles med David, altså den jødiske sekulære baggrund. Ikke? Men hvad med dig? Altså, er du ikke bare sådan en gennemsnitlig dansk kulturkristen og godt overens med det? Jo, det er jeg sådan set. Det er rigtigt nok. Men historien om David var jo en mulighed for at accentuere den konflikt, vi snakker om her, mellem frihed og så det, som man ikke kan løbe fra. Ja. Og navnlig også i forhold til en samtid, hvor de her spørgsmål om identitet tyranniserer os mere og mere. Jeg så, der var en kritiker, som var utilfreds med min bog, fordi han ikke synes, at jeg gik tilpas hæftigt ombord i hele spørgsmålet om civilisationerne samme sted. Nå. Og jeg var fuldstændig voldelig, fordi det er lige præcis det, som min bog ikke handler om. Min bog handler om ganske almindelige mennesker, som prøver at bevare deres personlige anstændighed. På trods af en tid, som tyranniserer os med spørgsmål om identitet, og som vil have os til at finde vores pladser i hver af sin skyttegrav. Ikke? Så du har ikke været ude på at skildre en personlig konflikt mellem en sekulær jøde og hans muslimske svigersøn for at skildre en verdenskonflikt? Nej, for sagen er jo den, at både David og hans kone Emma, som er kulturkristen, om du vil, ikke? Og Nabil, som er deres datters pakistanske kæreste, har et meget, meget sådan perifert og sekulært forhold til deres religiøse baggrund. Ja. Ikke? Men da de bliver bragt sammen, og det er jo det, der er sjovt ved at skrive de scener, hvor de bliver bragt sammen, så er det som om, at de bliver forhekset af forestillinger om hinandens forventninger, og har enormt travlt med at bekræfte hinanden i, hvor lidt en rolle det spiller, hvad de hver især kommer fra. Og opdagelsen af, hvor stor anstrengelse de gør sig, minder dem jo hver især om, at der måske er noget der, som de ikke helt har frigjort sig fra. Mm. Og det er ikke fordi, jeg så som forfatter siger, der kan I bare se, man kan ikke løbe fra sin baggrund. Nej. Det tror jeg sådan set på mange måder godt, man kan. Men så er man nødt til at genfortælle og huske historien om, hvordan man slap fra den. Mm. Fordi det er jo der, nødvendigheden kommer ind for mig, tror jeg. Ikke bare med den her roman, men med alle de historier, jeg har fortalt. Jeg tror, at den nødvendighed, man kan savne i et liv, den genopdager man ved at fortælle sin historie, ved at stå ved sin historie som menneske. Ikke en eller anden fælles historie, man er vokset ud af, men den helt personlige historie om det hjem, man voksede op i, hvordan man kom fra det hjem, hvordan man kom ind i et voksenliv, hvem man mødte, hvilke første møder, der kom til at forme en. Mm. Men når du så bringer de her mennesker, som har en eller anden form for forventning til de andres religiøse identitet, når du bringer dem i spil over for hinanden, er det så, altså bliver det en kritik af, at det er religiøse mennesker, eller bliver det et forsvar for retten til at være sekulær, eller hvad, i en tid, hvor vi jo hele tiden får at vide, at religion og identitet er vigtig? Altså hvis en roman skal være nogle af de ting, så må den jo altid være et forsvar for det enkelte menneskes frihed til at tænke og ånde frit, fordi jeg synes, det ligger i genrens natur, at altid at være på det enkelte menneskes side. Men det er jo ikke fordi, jeg har nogen facitliste, som jeg sidder har i baghånden i forhold til mine romanpersoner. Jeg havde lyst til at spille det religiøse ud som et tema, et sidetema vel at mærke, fordi det hovedsagelige i bogen er personerne og deres egen oplevelse af den verden, det liv, de har med hinanden først og fremmest. Ikke? Og det, som jeg måske især opdagede, mens jeg skrev bogen, var, at alt det her om identitet, som vi snakker så forfærdeligt meget om, det handler måske til syvende og sidst om familien. Det er i og for sig meget banalt, men jeg tror, at det går igen fra miljø til miljø, at identiteten jo ikke er et eller andet abstrakt, der sådan bliver nedkaldet over os, eller som vi forholder os til ideelt. Vi forholder os til igennem de relationer, vi har med vores forældre og vores børn. Det er der, at den der identitet udfolder sig i relationerne. Og det var egentlig det, jeg gerne ville vise noget om. Men jeg tror også, det er værd at huske, når man snakker om debatten, eller blander sig i debatten om integration osv. Altså, fordi det kan inspirere til lidt større tålmodighed og lidt større menneskelig indlevelse i forhold til, at
at der findes nye medborgere, som stadigvæk står på tærsklen mellem to kulturer, og den tærskel er også en tærskel mellem to generationer. Det glemmer vi samtidig. Det handler også om frygten for at såre sine forældre, eller at stå uforstående og afmægtig over for børn, man ikke længere kan få i tale. Altså, de der generationsmæssige ting er så meget en del af spørgsmålet om identitet, og det synes jeg er vigtigt. Men siger du så, Jens Christian Grøndahl, at det er sådan nogle generationsrelationer, der, tak skal du have, som det handler om i højere grad end det, vi hele tiden får at vide, kultur, identitet, religion, værdier? Altså, ja, det er jeg fuldstændig overbevist om. Jeg er fuldstændig overbevist om, at forskellen mellem generationer, den forskellige erfaring, de to generationer kan have, giver en helt forskellig indfaldsvinkel til den fælles virkelighed, man lever i. Det ser vi også lige nu i Mellemøsten, i det store arabiske oprør, ikke? Som ingen er i stand til at fortolke, fordi alle sidder med nogle briller, som blev pudset i forgårs, og som handler om, at man ser en konflikt mellem nogle rædselsfulde despoter og så nogle lige så rædselsfulde islamister. Ikke? Man meget få har forstået, at det er en ny generation, der kommer til ord her. Det er nogle unge mennesker, som på mange måder deler livsanskuelse med unge mennesker i resten af verden. Og det er deres oprør. Det er også og i først og fremmest et generationsoprør. Man er først ved at finde ud af det nu. Ikke? Og det betyder, at tavlen bliver slettet, og det er en helt ny dagsorden, vi får. Det er jo det fantastisk opløftende ved det, der sker i den del af verden nu. Og jeg synes, man kunne lade sig inspirere af det, også på den hjemlige horisont, til i højere grad at komme de unge i møde, som gennemlever dramaet om integration, dramaet om kulturmøde, frem for på forhånd og risikere at dømme dem ude ved at se på dem gennem stereotyper fra i forgårs. Og så kunne man også fokusere på mere, der samler, end mere, der skiller. Det kunne man også gøre. Kan man sige, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Vi starter jo altid med at typecaste hinanden i forhold til egenskaber, som ikke har noget med det personlige at gøre. Ikke? Altså, vi er jo stadigvæk smask fuld af fordomme om hinanden. Ikke? Og altså for eksempel har mange jødiske danskere jo måttet trækkes med at skulle forholde sig til Israel i tide og utide. Det er blevet sådan taget for givet, at hvis du er jøde, så er du sikkert, har du forhold til Israel, hvad mange jøder jo også har. Men underforstået, så skal du også forsvare den til enhver tid siddende israelsk regeringspolitik. Og det samme må mange muslimer jo, de bliver jo ustandsligt stillet til ansvar for en stillingtagen i forhold til al-Qaida og islamisme og sharia-lovset. Og det er jo utåleligt at skulle møde hinanden igennem det der filter, i stedet for at man kunne starte med at sige, hvem er du og hvem er jeg, og har vi eventuelt noget til fælles? Mm. Det har vi sikkert. Mm. Når jeg hører dig udlægge den store konflikt som noget, der har med generationer og familier at gøre, så tænker jeg, at du er også en mand midt i livet, og du er far til fire, ikke sandt? Og vi vil gerne have, at vores børn er stolte af os, men mange bærer rundt på nogle uløste konflikter. Det kan litteraturen naturligvis være det perfekte hjemsted for at skrive om for en forfatter. Når du så alligevel samtidig tilføjer det her spørgsmål om religion, tro og identitet, er det så fordi det bare rumsterer så meget i omverdenen, at man ikke kan skubbe det fra sig? Eller er det fordi, der også er en eller anden identitetsting inde i Jens Christian Grøndahl, der ligger og ulmer, der har med religion at gøre? Et eller andet sted langt ude er det nok rigtigt, fordi som du rigtigt siger, jeg har fire børn, og jeg har fået dem i to omgange. Det første gang fik jeg tvillinger. Og det var i 80'erne, og deres mor og jeg var enige om, at de skulle da ikke døbes, fordi det måtte man jo selv vælge. Ikke? I anden omgang har jeg så fået to små piger kort efter hinanden, og de begge to døbt. Og jeg kan jo spørge mig selv, hvorfor er det lige det? Er jeg blevet troende? Ikke specielt. Jeg vil stadigvæk definere mig selv som kulturkristen mere end noget andet. Men der er jo ikke desto mindre sket noget, og det der er sket er måske i højere grad, at jeg accepterer, at vi er nogle gange del af det her kulturelle rum. Vi, der enten er vokset op i en jødisk familie, eller er vokset op i en protestantisk dansk folkekirkelig familie. Ikke? Og det er et større arbejde at give sine børn, hvis de gerne vil ind i det rum, end det er at lade dem forlade det, hvis de ikke føler sig hjemme. Og det har været en af mine bevæggrunde til at sige, at selvfølgelig skal mine døtre døbes. Altså, at selvfølgelig skal de være en del
af det rum, som jeg har været en del af, og så kan de forlade det. Men at sætte dem udenfor på den bare magt, gør, at det bliver alt for meget en beslutning, et projekt, at skulle ind og stå der i 18-årsalderen og have vand i hovedet ved en døbefond, eller hvordan nu gør jeg. Altså, det har været en af mine bevæggrunde. Så på den måde sker der jo et skred, og man bliver ældre. Ikke nødvendigvis klogere, det mener jeg faktisk ikke, for jeg mener, at de unge ved noget, som jeg har glemt. Men jeg tror, der som forfatter er sket det for mig, at hvor jeg som ung mente, at jeg kunne skrive om livet, så er det gået op for mig, at det, jeg kan skrive om, det er livet, den generation, jeg tilhører. Der sker jo det, når man får børn, det kender du selv. Så ser man sig selv i et større perspektiv, man ser sine forældre på en anden måde, og man ser pludselig sig selv i en rolle, som man ikke havde kunne forestille sig, før man blev en far eller mor. Ikke? Og så sker der altså også det, at man opdager, hvor meget det betyder, det slægtskab eller det fællesskab, man har med folk, der mere eller mindre har ens egen alder. Man husker de samme ting, man lyttede til den samme musik, man forholdt sig til de samme verdenshistoriske begivenheder, man gik i det samme tøj. Og alt det, som man troede var sekundært, viser sig at være meget centralt. Og det er måske først der, hvor man for alvor kan begynde at bidrage til den lange fortælling om livet, som litteraturen er. Og i det tilfælde, så kan jeg dels konstatere, at i den tid, jeg har levet, der er blandt andet spørgsmål om religion, blevet meget mere centralt, end vi nogensinde ville have drømt om. Og samtidig sker der det, at jeg selv fra at have sådan en meget ideel forestilling om, at man kunne sådan rense tavlen og være kulturneutral i sin omfavnelse af en kosmopolitisk verdensanskuelse, hvor det er individet, der tæller, ikke? Altså meget sådan sådan den franske tradition. Ikke? Så er jeg i høj grad blevet klar over, at det kan godt være, at man ikke bryder sig om det, men vi kommer alle sammen et sted fra. Det er stadigvæk ikke det vigtigste, synes jeg. Det er stadigvæk ikke det vigtigste, der er at sige om os. Men det er måske vigtigt nok at have et afslappet forhold til det, frem for på en eller anden anstrengende måde at ville lade som om, at vi er sådan lufthavnsvæsener uden postnummer. Tro og identitet har været tema for litteraturen i mange hundrede år, blandt andet hos to af verdens største filosofer, Søren Kierkegaard og Friedrich Nietzsche, der havde hver sin mening om, hvorvidt der var noget deroppe eller ej. Svenske Selma Lagerlöf skriver i værket Jerusalem om de troende bønder fra Dalarna. Gennem en vækkelsesprædikant forstår det lille samfund, at de må til den hellige stad for at komme nærmere Jesus og dermed Gud. Hjemme i Danmark udgiver Hans Kirk romanen Fiskerne i 1928. Den handler om det lille indre missionske samfund af fiskere på vestkysten, der rykker ind mod Limfjorden. Her havner de blandt mennesker, der tror på en mildere Gud og drikker og danser på kroen. Mødet mellem de to grupper fører til flere hjemlige konflikter om, hvis Gud der er den rette. I 1947 kommer den troende Martin A. Hansen med novellesamlingen Agerhønen. I titelnovellen fortæller han om en fattig familie, der sidder hjemme i hytten, da der pludselig lyder en banken på døren. Det viser sig at være en agerhøne, der er fløjet imod og har slået sig selv ihjel. En stemning af håb og fællesskab erstatter nedtryktiden, da de tilbereder måltidet af den lille fugl, der tilsyneladende blev sendt fra højere magter. Alle børns fortolker af livets vigtige følelser, Astrid Lindgren, har skrevet om mod og næstekærlighed og et liv, der bare bliver skønnere efter døden i historien om brødrene Løvehjerte. Lillebror Tvebak skal dø af sin sygdom, og storebror Jonathan trøster med, at han så kommer til det dejlige land, Nangijala. Men det bliver Jonathan, der ankommer først, da han dør efter at have reddet sin bror fra en brand. Sammen kæmper de sig videre til en ny verden, i en fælles tro på, at alt bliver godt til sidst. Anders Thyring Andersen er litteraturforsker ved Syddansk Universitet, med særlig viden om dansk litteratur og moderne identitet. Ordkraft har bedt ham give sit bud på, hvordan temaet tro og identitet har det i litteraturen lige nu. Det er jo ikke nogen overraskelse, at religion og tro og de store livsspørgsmål er tæt knyttet til litteratur. Det har det altid været, men det er som om, at der er en eller anden vækst i det i de her år, at mange
at de moderne forfattere skriver om det. Hvorfor tror du, de gør det? Ja, der er ingen tvivl om, at der er en vækst i det. Jeg vil dog godt starte med at sige, at jeg synes, det har været der hele tiden. Men af politisk-ideologiske årsager har man ikke talt så meget om de forfatterskaber i Danmark, som de sidste 30-40 år har beskæftiget sig med de her ting. Hvad mener du med det? Hvis man har skrevet om religion, så har det ikke været... Ja, så er man blevet marginaliseret. Det har ikke været god stil, nej. Og medierne og universiteterne har ikke taget det op i særlig høj grad. Så det har som været der hele tiden, men alligevel vil jeg selvfølgelig give dig ret i, at det ikke kun fordi den ideologiske barriere er faldet væk, at man hører mere om det nu, men også fordi langt større del af den danske litteratur i øjeblikket er beskæftiget med, på den ene eller den anden måde, både formmæssigt og tematisk, at snakke om tros- og identitetsspørgsmål. Så det er helt sikkert. Jamen, jeg tror, der er mange grunde til det. Det har noget at gøre med et ideologisk klima, der er blevet ændret. At man har lov til, og at det ligefrem er blevet betragtet af mange som en nødvendighed at beskæftige sig med rødderne, jævnfør hvad du og Jens Christian Grøndahl lige talte om før. Men jeg tror også, det handler om, at, hvad skulle jeg sige, 68-generationens greb om Danmark er blevet løsnet. Mm. Fordi det var jo en generation, der profilerede sig selv politisk og i det hele taget ideologisk på, at fortiden ikke var noget, man kunne bruge til andet næsten end at gøre op med. At det fortidsløse menneske næsten var det mest ideelle. Fordi man skulle skabe sig selv, sætte sig selv simpelthen i centrum og udvirke en tilværelse på så erfaringsfri en baggrund, som det næsten kunne lade sig gøre. Mm. Og den forståelse har lidt nederlag i løbet af det 20. århundrede, kan man roligt sige, hvilket en langt større del af den vestlige befolkning også er blevet opmærksom på. Det har ført til forfærdelige ting i den grad at sætte sig selv. Ja, nu det er et program, der handler om tro, kan jeg godt sige at sætte sig selv i Guds sted. Ikke? Altså, den måde at opfatte sig selv som sit eget liv skaber på, har medført nogle meget store problemer i den vestlige verden især. Og det tror jeg, at man i højere og højere grad er blevet opmærksom på, og det er selvfølgelig noget, litteraturen så også afspejler. I det litteraturen jo, uanset om den er realistisk eller modernistisk eller hvad den nu er, i et eller andet omfang altid afspejler, hvad der foregår. Men den analyse lyder i mine ører også sådan beslægtet med den litteratur, der bekender sig til det religiøse som vigtigt stof. Og når du siger, at den altid har været der, den form for litteratur, men at den ikke blev taget alvorligt og ikke blev omfavnet af dem på bjerget tidligere, så tænker jeg, at det kan jo også godt være, at det bare var dårlig litteratur. Ikke? Altså, fordi man skriver om tro og identitet og religion, bliver det ikke nødvendigvis god litteratur. For der er jo forskel på, om man skriver religiøs litteratur, eller om man skriver god litteratur om de her temaer. Ikke? Ja, den litteratur, jeg refererer til, er bestemt ikke litteratur, der nødvendigvis selv vil give sig selv prædikatet eller fortegnet religiøs litteratur. Nej. Fordi det er jo trods alt i et land som Danmark en nichelitteratur, har i hvert fald været det i de sidste 50-100 år. Ikke? Ja. Nej, jeg taler om litteratur, som i øvrigt opfattes som litteratur, der på en eller anden måde tager livtag med det, der sker i samfundet. Fundet af verden og i det enkelte menneske, men som samtidig rummer et religiøst perspektiv. Enten intentionelt fra forfatterens side, eller noget, man kan opdage, når man begynder at analysere på bøgerne. Nemlig. Fordi når du siger, at det at sætte mennesket i Guds sted, altså hele den humanistiske tradition, det siger du, der har grusomme konsekvenser, man kunne også sige, at religioner har mange grusomme konsekvenser for mennesker og samfund over hele verden. Hvad er det for en rolle, litteraturen har taget sig i det der spil mellem sekulær humanisme på den ene side, og så måske religiøse dogmer på den anden? Jeg tror, at litteraturen har en enestående evne til og mulighed for at sætte sig i andre sted og vise konsekvenserne af, han har sagt, hvis man ikke gør det. Altså konsekvensen af, at man opfatter sig selv som altings begyndelse og slutpunkt. Den moderne forestilling om, at man kan iscenesætte sig selv til en bestemt rolle, et bestemt spil, man kan føre til ende, betyder jo også, at man dermed opfatter sig selv som sit eget livs skaber, og dermed meget nemt kommer til at reflektere sig selv i langt højere grad end noget som helst andet. At verden sådan set bare bliver et spejl for en selv og ens ambition og ens karriere osv. Der er litteraturen en enestående mulighed for at vise konsekvenserne af det, fordi litteraturen kan, som jeg sagde før, sætte sig selv i andet sted og vise en dialogicitet, en dialog imellem mennesker, som er hele forudsætningen for at kunne tale sammen, hvad enten det er tro, identitet eller hvad som helst ellers vi taler om. Og dermed jo også en påstand om, så vidt jeg kan se i al kvalitetslitteratur, at man aldrig skaber sin identitet i et lufttomt rum. Man gør det aldrig kun selv. Det er altid i samarbejde, i sammenhæng med noget andet. For en religiøs tro vil det jo så være, fordi man er skabt af noget andet end sig selv, altså af en Gud. Men jo også i eksistentiel betydning, at man aldrig er i stand til at gennemføre et identitetsprojekt helt alene. Det er der meget en moderne litteratur, der viser, at man ikke kan. At alting er dialogisk.
at du gør det i fællesskaber i sammenhæng med mindst en anden, eller i fællesskaber. Altså at identitetsprojektet altid afhænger af, at der er andet end mig selv til stede. Og det er en modsigelse af nogle af de uheldige konsekvenser af den moderne sekulære historie, der tværtimod handler om, at mennesket er sin egen herre. Ikke? Men det er jo meget interessant, fordi den sekulære historie, som vel er meget politisk og sociologisk, kan man sige, det kan man altså, sige. Ja. Som modtræk til det ja. Mere religiøse, ja. Er jo også baseret på, at vi skal indgå i fællesskaber. Vi er ikke noget, hvis vi kun er frit svævende individer, vi skal indgå i menneskelige forpligtende fællesskaber. Og det er jo det samme, religionerne siger. Altså religioner opstår jo også i fællesskaber og konstitueres ja. I fællesskaber. Det får mig til at spørge dig om, når du nu som forsker kan konstatere, at der er flere og flere af de unge moderne forfattere, der tager de her temaer til sig og gør det med overskud og selvtillid. Altså det er blevet emner, som det er lovligt at skrive om. Bestemt, ja. Er det så, fordi vi lever i en tid, hvor der sådan er religiøse inspirationer andre steder fra i samfundet? Er det ikke sådan en tendens, litteraturen fanger op andre steder fra? Jo, altså man kan sige, at i Danmark har man jo meget lang tid troet på, at det alternativ, som Georg Brandes stillede op omkring 1870, gav en rimelig og dækkende beskrivelse af virkeligheden, nemlig, I må vælge imellem, om vi vil være moderne eller religiøse, for I kan nemlig ikke være begge to, begge dele samtidig. Det moderne er simpelthen fraværet af religiøsitet. Sådan har det jo vist sig i de 140 år, at det ikke forholder sig. Det moderne indeholder muligheden i hvert fald for en masse religiøsitet. Det religiøse kan udvikle sig på en måde, så det er en del af det moderne, og vel at mærke har det moderne udviklet sig på en måde, så religiøsitet bliver en naturlig og ligefrem nødvendig del af det. Og det er det, litteraturen i øjeblikket, så vidt jeg kan se, også er i fuld gang med at vise, at så enkelt en problemstilling, som den Georg Brandes stillede op, er der bestemt ikke tale om. Der er en lang, lang række nuancer i det her, som handler om litterær udvikling, som handler om kulturel udvikling og en religiøs udvikling, ikke bare i vesteuropæisk plan selvfølgelig, men i det hele taget på verdensniveau i øjeblikket. Du talte før, Anders, om kvalitetslitteratur betonede du, ikke? Ja. Hvad er det, du kan se af den kvalitetslitteratur, der bliver skrevet nu, der tager religion, identitet, tro osv. ind i litteraturen. Hvad er det, den består af? Jamen, det er en litteratur, som ikke er skrevet. Jens Christian Grøndahl lagde mærke til i interviewet med dig før, sagde, at han jo ikke havde sat sig ved et skrivebord for at skrive en bog om religiøsitet, men religiøsiteten var kommet ind i romanen efterhånden. Jeg tror, det er den gode litteratur om religiøse spørgsmål, fordi den dårlige religiøse litteratur er ligesom den dårlige politiske litteratur. En litteratur, der ønsker at i kronikform sælge et bestemt synspunkt, og som Georg Brandes ville have sagt, sætte problemer under debat. Det bliver der som regel ikke ret god litteratur ud af. Vil man prædike, så er en kirke et udmærket sted at gøre det, og vil man politisere, så er politik et fint sted at gøre det. Så har vi steder til det. Ja, det er det. Og så har vi litteraturen til det hele lige præcis, i øvrigt også. Ja. Tusind tak, fordi du ville være med og sætte det i perspektiv. Og tak til seerne, fordi I ville kigge med. Vi er tilbage med meget mere ordkraft med en forfatter og en forsker. Samme tid, samme sted, samme kanal i næste uge. Jeg håber, I vil se med på gensyn. Efter optagelserne her talte Jens Christian Grøndahl og Anders Thyring Andersen videre, blandt andet om det at være fortidsløs. Du kan som altid høre eftersnakken på Ordkrafts hjemmeside dr.dk. Ordkraft.